Mit navn er Mette Bugge, og jeg bor i Aalborg Kommune, nærmere bestemt Kærby. Og jeg har en datter på 14 år, og så har jeg en søn på 16. Derudover så har vi også en mentordatter på 11 år. Vi har haft vores mentordatter i 1,5 år nu, og hun kommer fra en familie med flere søskende, hvor de bor alene med far og ikke har kontakt til deres mor. Derudover så er det en fantastisk pige. Hun er åben, hun er dygtig, hun er snaksalig, og hun er især, kan man mærke, glad og tryg ved at være sammen med os. Og det gør det selvfølgelig meget nemt for os at være en god familie for hende. Hvorfor valgte I at blive venskabsfamilie? Vi valgte at blive mentorfamilie, fordi vi egentlig synes, at vi havde noget overskud i hverdagen. Jeg har nogle meget dygtige børn, der trives i det daglige, og det betyder så også, at vi egentlig i fællesskab var enige om, at hvis man kunne gøre noget godt for nogle andre og bruge den energi og det overskud, vi havde positivt til at hjælpe et ungt menneske eller et barn, jamen så var det egentlig noget, vi havde rigtig meget lyst til. Personligt som mentormor, der oplever jeg egentlig en vigtig opgave i at være rollemodel for min mentordatter. Og det er jo fordi, hun ikke helt naturligt har en kvindelig rollemodel i sin hverdag. Så der er jo rigtig mange spørgsmål, som man står med som pige, senere som ung kvinde og selvfølgelig også som voksen, hvor at vi allerede nu har taget hul på nogle snakker omkring forskellige ting i forhold til det at være kvinde. Præmissen for os egentlig helt fra starten været, at det her det er en relation, vi er indgået på livstid. Så vi har aldrig snakket om, hvor tit eller hvor lang tid, eller vi har egentlig taget vores mentordatter ind som en del af vores familie. Jeg bliver helt rørt, når jeg tænker på det, men det er fordi, vi har lært hende rigtig godt at kende. Og jeg kan huske i starten, jeg kan huske i starten, at jeg også spurgte hende, hvad vil du gerne kaldes, når vi kom nogle steder hen, eller når vi er ude at gå i byen, eller hvis der var nogen, der spurgte, hvem er det, du er med, at hun så faktisk gerne ville kaldes min mentordatter.